Ubuntu Help Guide Media Pølsebord. Virksomheden er nu åben. Det gør også det. Hvad? Din pølsebord er åben. Min pølsebord er simpelthen fuldstændig åben for al trafik. Det så I også i nok den tidligere video, at jeg lavede sådan en hurtig video, hvor jeg byggede huset og sådan noget. Det har jeg set. Ja. Wow. Flyvende æg! Himlen falder ned! Nej, men okay, velkommen til mere Minecraft Session. Det er Session 4, det her. Og vi er i dag to gæster i form af... Herobrine og Rambo. Hvad er Rasmus? Er der noget, du vil sige? Ja, jeg vil gerne sige i form af Verizon og The Golden Sverige. Sådan. Fra en skala fra 1 til 10, eller fra en skala fra 1 til Amerika, hvor fri er du, Canada? Men det er det, at Morten og Team, de har været med før, eller jeg har været med på deres server. Den har vi så bare ikke lavet noget på i et stykke tid nu. Den er stoppet. Team har ødelagt den. Ej, hej. Og som I kan se, så... Som I kan se, så er Team skinluder. Gud, jeg røv. Jeg har bare været i Letland og fået en transplantation, og så er jeg så shootet op. Han har stadigvæk sin karabør, og det er det, der er vigtigst. Ja! Tim, hvis du viser Tim stille, så kan jeg lige få en zoom ind af din kappe. Det gør jeg nu. Nå, nu har jeg også gjort det. Fordi vi lige for det. Okay, Rasmus, prøv lige stille dig der. Der hvor du står nu. Der hvor du står nu. Ja. Nej, du skal ikke dreje dig. Stil dig der! Hvor der? Ja. Ej. Blocks. Jamen hvis det er, at vi har Teams kappe med i thumbnailen, får vi sikkert mange views. Men som I kan se, jeg har fået bygget vores nyt hus, og solen går faktisk ned nu. Men I mangler en seng. Ja, og Rasmus, du skal huske, at når solen den går ned, ikke? Så skal du synge det der, nej, det kommer bare, det skal du så synge omvendt. Det gør du i det dunge. Jeg ved det ikke. Jeg har fucking ringet til den slags. Kan ikke lige skaffe jer en seng? Kan jo ikke bare gøre det i dag? Nej. Helt for masse seng. Morgen ud. Nå, jeg skulle have tjekke nogle chips. Hvis ikke jeg har sagt det allerede, så har jeg fået repareret masse hus, fordi jeg synes, det var synd for ham. Ja. Jeg kan jo ikke bare lige gøre det i dag, så vi kan komme i gang, mand. Kom nu. Nej. Så ødelægger jeg jeres weed. Hold det der. Jamen, så kigger jeg der. Woo! Så går I, jeg går i kvæl, for så giver jeg jer en seng med. Oh, ja, mand! Okay, jeg har et stort udvalg her af senge. Altså, kom med dem. Jeg har en rød en. Og en rød ja, kom så. Kom så. De er herude. Okay, jeg skal med de her to senge. Hold op. Okay. Det går sgu skide godt for mig lige nu. Lad os ligge romantisk ude det åbne, og ligge og kigge på stjernehimlen. De stjerner der ligner en hundevalp. Ligner en fed kanin, der hopper. Hov. Kaniner er fede. Så har Steffen ind og sov. Ja. Nej! Jeg ligger i toppen. Nej! Bitch! Så, godmorgen alle sammen. Det var dejligt. Kom morgen, vi skrider. Jeg har bare været i seng med en anden. Ej, hold bare ondt til. Kom morgen. Kom morgen, vi skrider og finde TNT. Hvor du bliver helt væk fra mig. Der var du. Kom så. Tim og Morten skal gerne være de professionelle der, så de går ud og bygger en base langt væk. Ja, tag en seng med. Det er vigtigt. Jeg tror, jeg har fundet det perfekte sted. Han har allerede kigget. Han har allerede fundet ud af det. Og den perfekte bolig.
Han kunne været der i 20 minutter. Tim, jeg er helt spørgsmål. Ja, det er sådan, at... Vi er nødt til at vente. Nej! Så shit! Hvad? Ja. Hvad laver du nu? Hvad laver du nu? Jeg sejler. Skal du nu hente din sjove mine igen? Nej, det er en ny ø. Jeg kom bare ned i et stort hul igen. Jeg har hørt, at på den her ø, der betaler man ikke skat, så der vil jeg gerne hen. Ej, oj, det er vigtigt, det der. Den er vigtig. Kom her, slime, kom. Jeg går ned i det store hul. Hvor kom så, creeper? Hvis jeg får noget træ... Holy fuck. Har kraftet mig engang noget træ mere. Kom hen til mig. Der er heller en træ. Se om du kan skaffe slime balls. Jeg har en hel masse her. Og har jeg desværre ikke lige noget våben. Og det er lige meget. Det er lige meget. Ja, det er lige meget, jeg slår bare. NEJ! Hvad laver du nu? Den eneste fucking skov, jeg havde med, og så går den i stykker. Det er derfor, man skal lave det, inden man går i gang. Det er det, jeg er ved i gang med nu. Jeg har en crafting table med. Crafting table? Eller tror jeg, det ved jeg ikke. Måske. Kan man. Sådan der, så er vi nok til stykke pistons. Kom. Så ser vi ikke mere i resten af den her serie, eller den her serie. Det er jo godt glemme, lige indtil vi bomber jer. Vi ser dem ikke mere, så når vi slutter af, så ser vi bare, at de har bygget den sygeste base eller sådan noget. Yep. Der smuttede en. Der er flæsk her. Hvem er det smuttet? Flæsk. Lad os pikkes. Pikke. Pikkemand. Okay. Nej, ho. Hav. Havde du ikke nogen fjer? Jo, vi har en hel masse her. Ja, de fjer, du har der mellem benene. Det er det nemlig. Hvor sagde den, Bobby? Du har sgu ikke, den har et kiste. Øj. Gem de her dyr, Morten. De her dyr, dem skal vi gemme. Hvad er det for en? Køerne. Var det den rigtige sted? Så, Rasmus, nu kan vi eddermame få lavet noget glas. Jeg har allerede en masse glas herinde. Kan du kan ikke se det store antal af glas, vi har her i huset. Det er lige meget. Fuldkommen lige meget. Så smutter jeg bare ned i det store hul her. Det var bare kun mig, der gider det. Ja. Jeg troede, du var et flot stort hul. Ah. Ja, det er også, men der findes større huller. Ah, din mor måske, men altså, det er også det eneste, jeg skal tale. Du skal bare ikke finde dig i, Steffen. Jeg synes bare, du skal begynde at græde. Hvorfor går du rundt ned i en blok? Morgen, vi begynder her. Vi skal lige få noget træ. Pas på. Du står lige ved siden af en eller anden. Rasmus. Hallo, bare creeper. Hallo. Jeg bliver nødt til at fortælle dig, at jeg har ramt jackpot her. Har du fundet en diamant? Jeg har simpelthen fundet kul. Og jeg ved godt, I er misundelige, men I må leve med det. Nej, her sidder jeg også at være min kul, men det håber jeg ikke lige så godt som dit kul. Nej, overhovedet ikke. Det her, det er jo høj klasse. Det er importeret. Ja, importeret fra en anden ø. Gør vi lige noget lovligt rundt. Det er en zombie, holder en sten. Skide zombie. Sådan der. Sticks and bro, nej. Du skal ikke bare bære ned, så slår jeg dig. Sticks and stones may break my bones, but words will hurt forever. Vi siger tak, skolen af. Watch out, we gotta cry over her. Godt, Rasmus, bare ud med det. Store lesbib. Jeg hader jer bare så meget alle sammen. Jo. Ej, dit store lesbib. Nå. Det giver heller ikke mening, men okay. Ja. Ja, så venlig at centrere mig selv. Død ende, hold da op. Den her ende var død. Morgen, jeg har noget cobblestone her. Der er noget træ her.
Der er måske nogen, der undrer sig over, hvorfor jeg har en waypoint der, der hedder Oh My God Witch Bitch, men det var fordi, jeg fandt en sådan heksebo der og troede, at ja, det var den eneste i spillet, men jeg var så bare... Jeg wow, den eneste i spillet. Lad mig lige gå hen og slette den egentlig. Hvor fanden er min vejen, da? Hvad her? Hvad laver du? Hvad sker der? What? Nej, jeg røg af. Oh my god. Hvad er det? Martin. Nej, fy fanden. Velkommen til med Minecraft. Fy fanden da. Det er lige norske fans derude. Nej, foran i helvede. Hvor gik hvor du stod dernede henne? Lige hvis du kigger om bag stierne. Wow. Jamen er du ikke oppe på landjorden lige nu? Nej, jeg er nede i bund. Jamen det ved jeg godt med, at du har da stillet dine ting op foran. Ja. Det er bare lige til vi kommer i gang. Det er egentlig ret ærgerligt, at I sidder der og snakker om, hvad I laver, og man ikke kan se jer. Mm. Skal jeg optage noget, eller hvad? Er det, I siger? Det sagde jeg ikke. Hehehehe. Det vil blive en helvedes masse redigering. Du kan få en... Ja, Rasmus, du kan få en basetur, når vi er færdige. Eller også kommer jeg bare hen til jer, jeg er sådan midt i det hele. Det kunne du også, men du kunne bare lade være. Du kan prøve at finde det. Så har jeg fundet hele Norgoreas base eller sådan noget. Ja, i morgen vi skal til netter. Først skal vi lige finde nogle diamanter. Oh my god, jeg er kommet ned i en grotte! Skal vi ikke lige have fat i noget? Bare ved at grave nedad! Ja, vi skal lige have fat i noget diamanter, ja. Der var lige nok mening, at jeg ville gerne lave potions. Så skal du tage i gang, så skal du mærke det. Jamen nu er jeg lige hernede i en flot grotte, jo. Der har jeg været jo. Hold op, hvorfor er der så meget iron og så mange... Morten. Har du pickaxe? Nej, jeg har faktisk ingen tools overhovedet. Så lav. Jeg har ingen pick. Rasmus? Ja. Pis, man. Jeg tror lige, jeg har fundet et godt sted, men jeg tror, vi har været her før.